skal vi ud på Hasle skole for at brygge øl. I lørdags på Hasle skole stod der ølbrygning på skemaet. Brygger Jørgen Sonne Christensen skænkede sin viden til de fremmødte kursister. Selv har han brygget øl siden 1992 og har brygget øl for blandt andet Ørbæk og Fur Bryggeri. Det er jo ligesom en arbejdsdag, man siger til sådan fra 9 til 16, hvor jeg så kommer igennem alle processerne i ølbrygningen. De får selv hænderne i det, som jeg selv har gjort igennem tiderne, og så brygger de deres eget øl, og så ender de så op med at få øl med hjem. Ølbrygning er hans helt store passion, og han nyder at dele den med andre. At når det lykkes mig at få lært til nogle nybegyndere, hvor de kan forstå de ting, som jeg selv har tumlet med, så synes jeg, det er så rigtig spændende. Der findes rigtig mange forskellige øl på markedet, og der kommer hele tiden flere. Det er heller ikke på grund af manglende udvalg, at Morten Holm vil lære at brygge øl. Der er jo noget over at lave sin egen ting. Altså når man så kan lave sin egen øl, jamen, så er det selvfølgelig noget, jeg er rigtig meget interesseret i. Det er klart. Det er overraskende nemt, vil jeg sige. Jeg troede, det var lidt mere kompliceret. Jeg tror, det handler meget om at have den rigtige opskrift, det rigtige udstyr, og selvfølgelig lige de rigtige forhold. Ikke? Så er det, jeg er sikker på, det kan alle finde ud af. Ja. Men altså, det er jo et kærlighedsforhold, ikke? Og det har jeg jo været i, det har jeg jo haft i mange år efterhånden. For mig er det hygge, altså det, at man drikker det på en god måde. Altså det er sådan en hyggestund. Efter 7 til 8 timer kan kursisterne tage hjem med 10 liter øl. Derefter skal de finde tålmodigheden frem. Der skal gå 4 uger, inden øllet kan drikkes, og hele 3 måneder før øllet topper. Spørgsmålet er, om de kan vente så længe. Og hvis du vil prøve andre kurser, kan du finde dem på FOF's hjemmeside. The job, the three of us realized that like